Dat ik net een IBAN 2, ook toegang wil geven naar IBAN 4, Uland 4 en Labdans 3. Labdans dat IEM, Uland KM 2 en Tropische. Ook voorbereide julenvendingen ook van de inderstelte tilbake til kortbanen. Van Fem Rasmus Schempe, ja hvad han skal, det fortæller ikke de troende noget som helst om. Jeg vil gerne takke og fremme dig. Vi er på første 50 meterne med Lavgans på 26.51. Fik en langt også på den sidste vendingen. Rasmus har favør i forhold til vinder. Vi lager hans nok en gang, 54, 45, det begynner å nærme seg dette, han har seg i lignende kvalitet på